Det drejer sig om 300 kroner. Min niece, hun skal have det dobbelte, fordi hun skal have nye cover til sin iPhone for at give at passe i 7 timer. Så jeg synes, det er fair nok. Det er lige meget. Det kører bare. Det er ikke noget. Det er fuldstændig ligegyldigt.